Når sundhedsplejerske Lene Klebel Adamsen besøger 9 måneder gamle Lilly og hendes mor Maria i rækkehuset i Farum, så er der ikke kun fokus på Lillys vækst siden sidst, hendes nattesøvn og hendes foretrukne babymad. Fordi at jeg har haft introduceret noget havremælk til mig og faren, og det kan den store ikke lide. Lene Klebel vurderer også Lillys sociale kontakt og hendes psykiske trivsel. For ud over det i øvrigt altid populære målebånd, så har sundhedsplejerskerne i Furesø Kommune, hvor familien bor, fået et nyt redskab med sig, når de tager på hjemmebesøg hos kommunens yngste. En undersøgelsesmetode kaldet Alarm Distress Baby Scale, eller ADBB, som er baseret på forskning i babyers sociale og følelsesmæssige udvikling. Skal du have en hånd? Skal du have en hånd herovre? Åh, der gled du! Bam! Ja, for det er jo noget af det, vi kigger på det her. Det er jo også den her sådan med, hvordan er hun, når det er, at jeg kommer tæt på hende, ikke? Ja. Og også det der med, hvor meget initiativ så har hun selv til kontakten. Ja, ja. Og der tager hun jo rigtig fint initiativ. Lene Klebel og de andre sundhedsplejersker i Furesø Kommune har lært ADBB-metoden hos psykologerne på Københavns Universitets Center for Tidlig Indsats og Familieforskning. Her underviser forskerne sundhedsplejerskerne fra kommuner i hele landet i at opdage tidlige tegn på psykisk mistrivsel hos babyer. Sundhedsplejerskerne undersøger faktisk allerede den sociale kontakt hos børnene. Det, der er nyt ved ADBB-metoden, det er, at de får en fælles forståelse for, hvad det er, vi kigger efter, når vi undersøger den sociale kontakt. Og det betyder, at vurderingen af det enkelte barn i mindre grad bliver baseret på mavefornemmelser og synsninger, men i stedet bliver baseret på en fælles standard. Det, de for eksempel kigger efter, det er, om barnet igangsætter en øjenkontakt, og om barnet kan fastholde øjenkontakten. Og så kigger de også efter, når barnet har den her øjenkontakt, sætter det så for eksempel et smil på eller en lyd på, og på den måde skaber et samspil til undersøgeren, som er sundhedsplejersken. Nu er Lille så stor, så det er, hun bruger hele sin krop, men hos det helt lille spædebarn, vi vil jo også gerne se, at måske er der ikke så meget lyd, men at vi vil gerne se, at det bevæger kroppen med, når det er, at vi snakker. Så hvis det er et barn, som bare ligger helt passivt hen, og sådan bare måske ligger rundt eller kigger til siden, og ikke følge med, jamen, så vil jeg jo snakke med forældrene om også, hvordan er det, de selv også kan øve med barnet indtil jeg kommer næste gang. Og så har de haft en bekymring. Rigtig mange af forældrene har jo selv lagt mærke til, at barnet ikke kigger, som de ville have forventet. Det er vigtigt, fordi at de børn, som har trukket sig socialt, det vil sige de børn, som ikke søger øjenkontakten eller ikke udtrykker deres følelser til deres omgivelser, når de gør det, så er det en risikoindikator på mistrivsel hos barnet. Med ADBB-metoden for sundhedsplejerskerne altså en fælles metode til at vurdere, hvilke børn der kan være i risiko for at udvikle tidlige psykiske problemer. Det er vigtigt, at vi vurderer børn ens, så det ikke er forskelligt fra barn til barn eller fra kommune til kommune, hvornår vi sætter ind med ekstra hjælp til de børn, som viser tegn på mistrivsel. Og det er kompetencer, som er efterspurgte af politikere og ledere i de danske kommuner. Sundhedsplejersker fra halvdelen af kommunerne har de senere år været på KU-psykologernes kursus i at anvende ADBB-metoden i deres daglige arbejde. Metoden giver dem nemlig et fælles udgangspunkt for at vurdere de helt små børns psykiske trivsel, og det er vigtigt, ikke mindst når sundhedsplejersken skal tale med kolleger fra f.eks. socialforvaltningen eller andre steder i kommunen om et barn, som hun er bekymret for. Det betyder helt sindssygt meget. Jeg kan også komme tilbage på kontoret og snakke om noget. Når det er, at vi også sidder til tværfaglige møder med nogle børn, vi er bekymrede for, jamen, så giver det jo også det samme, at de ved, hvad det er, vi snakker om, og at vi siger nogle af de ting, og de ved, hvorfor at vi siger det.